Agro Business Park har en vision om at arbejde med innovation og iværksætteri i den biobaserede økonomi. Vi udskriver hver år en innovationskonkurrence for at motivere folk med en god idé til at deltage i konkurrencen og på den baggrund at starte en ny virksomhed op. I år har vi også valgt at sætte et skarpt fokus på fødevarer af den årsag, at vi gennemfører et projekt, der hedder Future Food Innovation under Region Midtjylland. Og i dag har vi udpeget vinderen af konkurrencen. I Future Food Innovation der skaber vi vækst og arbejdspladser. Vi har mange forskellige redskaber til at gøre det. En af dem er differentieringspuljen, hvor vi går ind og støtter op omkring produktudvikling af nye fødevarer, ny sporbarhed eller ny emballage. Vinderen af dette års innovationskonkurrence er Quali Beef Strip, som laver en indikator, som kan sige, hvornår kød er præcis modent. Vi har udviklet sådan en lille enkel enhed, der kan lægges i vakuumpakket kød, der har farven ligesom lysreguleringen gul, grøn og rød, som indikerer, om kødet er frisk, modent eller dårligt. Og det skal på sigt bruges til den enkelte forbruger, men planen er i første omgang til grossister og til slagter. Et andet stærkt projekt er Soy for You, som laver en form for vegetabilsk kød. Det vil sige, at de udvinder protein fra soja, som har et kæmpe potentiale med de store fødevareproblemer, som vi står overfor. Vi kommer simpelthen til at mangle proteiner. Jamen, vi har skabt et produkt, der minder virkelig meget om kød. Forstået på den måde, at teksturen og bidfornemmelsen er stort set ligesom kød. Vi forventer at gå på markedet i juni måned, på det spæde niveau. Og så skalerer vi op i løbet af resten af 2012, sådan at vi er ude både i fødevareindustrien, catering business, og ude til slutbrugere og tilsvarende også på nettet. Det tredje projekt er Spread to Go, som netop er en lille kniv sat sammen med den lille smørbrik, som man kan sprede på sit brød on the go, så det kan være i fly eller i tog eller andet. Alene her i Danmark bliver der produceret over 500 millioner 10 gram smør på, eller småpakninger af smør. Hvad der ikke kan laves, hvis vi begynder at snakke de andre produktområder med, jamen så er det jo nogle helt, helt vilde store tal, vi kommer op i. Jeg tør slet ikke tænke på, hvor store de er, og vi forventer ikke dem alle sammen. Men kan vi opnå bare nogle procent af det her verdensmarked, så har vi et rigtig, rigtig interessant projekt. Vi går i søen her 1. i 6. Til efteråret, måske i begyndelsen næste år, der forventer vi at have første pakke på markedet.